CISV er en international organisation, der blev grundlagt i 1950 af Doris Allen. Det er i dag en stor organisation med over 70 medlemslande og over 200 afdelinger internationalt. CISV står for Children's International Summer Villages. CISV værdsætter værdier som venskab, rummelighed, engagement, entusiasme og samarbejde. CISV prøver at lære børn disse værdier ved hjælp af sjov, innovativ og uformel undervisning, learning by doing. CISV har flere programmer, der lærer børn fra 11 til 15 år disse værdier. Deres mest populære program er deres unikke og oprindelige børnebygsprogram for 11-årige. Grunden til, at man har valgt 11-årige børn, er fordi, at det er der, man mener, at de er mest åbne over for andre mennesker og kulturer, og endnu ikke selv har nogen fordomme. På disse børnebyer mødes børn fra hele verden. De er på børnebyen i en måned uden forældre, men med uddannede CISV-ledere. I løbet af denne måned er der flere aktiviteter om dagen, der lærer børnene om verden og om hinanden. CISV-lederne arbejder målrettet på at lære børnene CISV's værdier. Det gør de igennem en række lege og aktiviteter, som de bagefter evaluerer med børnene for at sørge for, at de har lært noget. Here in this village you may see children live.